Ruben, hvad med dig? Tænker du meget over den tid, du bruger foran en skærm og på sociale medier? Ja, jeg bruger for lang tid. Har du så prøvet ligesom at trække stikket fra det og detoxe selv? Jamen, det har jeg gjort nogle gange på ferier især. Jeg havde faktisk en oplevelse på et tidspunkt, hvor det måske var lidt dumt, at jeg ikke havde telefonen med. Der skete det, jeg var i Malaysia med en kammerat. Og vi tager så ud på en ø. Uden mobiltelefoner. Lækkert. Ja, det tænker man jo. Da vi så kommer tilbage, så har jeg fået nogle ubesvarede opkald og tre beskeder fra min far. Ja. Hvor første besked er, farmor lige væltet ned af trappen og slået hovedet. Det ser ikke så godt ud. Men vi har jo tegnet den der forsikring, eller det ved vi, du har, så du kan jo nå hjem og måske lige sige farvel. Nej. Besked nummer to, farmor lige død. Hun bliver begravet på torsdag, så du kan jo sagtens nå hjem til begravelsen. Tredje besked. Nej. Vi har begravet farmor i dag. Ej, det er løgn. Nej, det skete. Nej, Ruben. Ja. Det var forfærdeligt. Så der kunne det have været fedt, ikke lige? Anders, jeg lukker på igen, men det er sammen nu.